Her ser vi et eksempel på en pH-skala. Og i det her tilfælde, så er den med farver, og det er for eksempel ud fra et indikatorpapir, som det vi har her. Men det, der er det vigtige i virkeligheden, det er, at den har 14 trin fra 0 til 14. Det er der en matematikforklaring på, men den skal vi ikke snakke så meget om lige nu. Vi skal snakke om, hvordan det er, skalaen inddeler syre og baser og neutrale stoffer, og syre og baser i stærke og svage. Og allerførst kan vi starte med at dele her ved 7. Det er nemlig sådan, at stoffer ved pH 7, de er neutrale. Og stoffer imellem 0 og 7 i pH-værdi, de er syre. Stoffer imellem 7 og 14, de er baser. Og så er det sådan, at talskalaen også fortæller os, hvis vi har en syre, om den er stærk, eller om den er svag. Og det samme med baser, om den er svag, eller om den er stærk. Så når vi bruger et pH-papir, så vil pH-tallet fortælle os, hvilken gruppe er vi i, og hvor stærk er syren, eller hvor stærk er basen.